Jeg blev sat til, at jeg skulle klippe hans bukser op, da vi kom derned og fik ham op på bordet. Jeg var på infirmeriet i Price, hvor de fleste danskere de lå. Der var der infirmeri, som vi behandlede ud fra. Vi havde et lille, eller stort telt. Og jeg var den første, der ligesom var dernede i Price, så skulle lære min rolle at kende og finde ud af, hvad vi skulle lave. Og der var det meget nærliggende, eftersom vi havde tilknyttet infirmeriet og være hjælp til, når der ligesom var brug for det. Så når de havde det, der hed mass casualties, altså når de havde flere soldater såret inde, som altså ikke var de danske, for når der skete noget med de danske, så blev de fløjet direkte ud fra området, hvor de var, og så ind til det store felthospital inde i Bastion. Men hvis der var sådan noget med enten afghanske soldater eller afghanske civile, så skulle vi hjælpe til, fordi vi ligesom var hen, og vi havde jo kendskab til kroppen. Og jeg havde hjulpet til en gang, hvor der havde været nogle afghanske soldater, der havde kørt på sådan en pickup truck og havde væltet og havde været brækket arme og ben, og der var sikkert 8-10 stykker, så der er lige pludselig brug for nogle ekstra hænder ud over de læger og sygeplejersker og sanitetsfolk, som var på infirmeriet. Og så en aften, så var der kommet en voksen afghansk mand og en teenage dreng ind, som var blevet ramt af skud. Og der var lægerne og sygeplejerskerne i gang med at reparere dem. Og der tror jeg bare, jeg stod og så på. Og så blev der kaldt fra walkie-talkien op fra vagten, at der var kommet en dreng. Og så ham fra Midtcenteret sagde, Henrik, kan vi ikke lige tage en borger og løbe op, fordi det ville tage for lang tid, og hvis vi skulle køre derop. Så vi løb op med en borger. Og der stod en dansk tolk, der kunne afghansk, og havde den her lille dreng, som det viste sig at være, og holdt det der saltvandsopløsning, han havde. Og han havde været inde på hospitalet i Garask, og de kunne ikke gøre noget for ham. Og vi fik ham op på borgeren og ned, og jeg blev sat til, at jeg skulle klippe hans bukser op, da vi kom derned og fik ham op på bordet. Og kunne se, at han havde skudhuller. Jeg havde lært at tamponere, så jeg fik tamponeret hans skudhuller, og jeg klippede længere op og kunne se, at der var afføring, så jeg spurgte lægen, hvad jeg skulle gøre, om jeg skulle vaske det af. Og så sagde lægen, at vi stoppede behandlingen her, fordi den lille dreng, han var blevet ramt gennem hovedet. Og han ville, han stod af nu her, så det var derfor, at han også havde skidt i bukserne. Og så den her lille dreng, han døde, og det var sådan en anden gang, jeg hjalp til at... Det blev stadig lidt berørt over det, fordi jeg synes, det var så voldsomt. Det havde jeg ligesom ikke. Det havde ligesom ikke set komme i forhold til, at jeg var fysioterapeut og skulle min opgave er at få folk på benene igen. Jeg havde ikke troet, at jeg skulle opleve nogen, der døde mellem mine hænder. Det, der var det gode, det var, at jeg synes, at dem på Medcenteret, infirmeriet, var rigtig gode til bagefter at lave en debriefing af os, og vi fik talt godt igennem det. Altså, folk blev med at spørge mig, om jeg var okay, fordi de var godt klar over, at det var ikke noget, jeg var vant til. Og det synes jeg, at det var ligesom det gode ved det. Og det synes jeg, det hele taget med de episoder, der har været dernede, at vi fik talt det igennem mange gange, og folk var sådan hele tiden, er du nu okay med det?